Jeg blev sendt et smut i demonteringen her til morges, for lige at vise lidt frem, hvad der foregår hernede. Så tænkte vi, kunne løbe det igennem. Her, der har vi jo pallevis af ministumper. Det er op fra Barbie-mobilen, det er op på liften bag os. Der er blandt andet kalesjen af hele kølerpakken, og lygter, og en masse interiørstumper og rodehejser, har vi alt. Vi har et sæt F10 M5 bremsekaliber herovre, der er ved at blive gjort klar. De kommer fra den 535, hvor nogle af jer har set. Så skal vi lige være sikre på, at alt det er gangbart, og de kan sælges. Der er adapterne, så de passer på jeres almindelige spindler også til dem der. Der er lidt flere stumper fra den også. Der står en N55 herovre, det er også fra den 535 der. Den bliver solgt i dele, fordi der er ordentligt gaf i bundkarret, så vi ser lige, hvad der dur og hvad der ikke dur. Så har vi Nikolaj i gang herovre med Barbie-mobilen, som sagt. Der er kalesjen pillet ud, kabinen er pillet ud, han er lige i gang med nogle sideskørter. Alle de her ting her, de kommer selvfølgelig på lager. Og så kan I holde øje med dem derinde. Når vi har det meste af den ude, så ryger sådan en bil her væk. Så når vi har alt ude, så ryger den. Så er det ikke noget med, at vi kan komme og have stumper af den længere. Så vi piller selvfølgelig det af, vi gerne vil have, men hvis der er noget, du vil være sikker på at få, så skal du lige have sagt til i god tid, så den ikke når at forsvinde. Hernede der har vi en 91'er. Den er inde til noget miljøbehandling. Det skal ske med alle bilerne, når de kommer. De må ikke stå derude med alt muligt lort i. Når det så er gjort, så kan det være, den kommer ud igen. Det kan også være, at den skal skille sig med det samme. Det ved jeg ikke lige. Men der er jo nogle uoriginale lygter deroppe, som ser lidt vilde ud og lidt forskellige ting og sager på den her. Hvis der er noget, mangler for den, så er det også super. Det er Artem, der er i gang med at miljøbehandle den. Og så har vi Rune i gang med at rense en forbrug derovre. Den skal enten på lager eller ud til en af jer. Det må vi lige se. Men det er egentlig lige et lille glimt af, hvad der foregår hernede.